Vi har nu spillet mod alle hold en gang. Hvad er dit samlede indtryk af den periode, vi har været igennem? Ja, jamen den er, at rent resultatmæssigt, at vi i den grad har gjort det rigtig, rigtig fint og bestået på langt hen ad vejen. Øhm, at vi, hvis vi dykker lidt ned i det, har håndteret de enkelte kampe rigtig, rigtig fornuftigt. Det sted, vi nu var som gruppe, som hold, på de enkelte tidspunkter, hvor vi har mødt de forskellige modstandere. Så alt i alt, at vi har håndteret det, og vi er og langt hen ad vejen lykkes sindssygt godt. Er der en særlig kamp, der står ud for dig? Mm, jeg tror, der er flere kampe. Det, der lige falder ind i hukommelsen, er nok den første turneringskamp i Hellerup. Vi møder HK i en situation, hvor vi stadig var underlagt et transferban, og der var, og med de ubekendte, det gav for spillerne. På den måde, vi samlede os, ikke bare med spillertrup og stab, men sammen med fansene, som var en helt unik, som gav en helt unik oplevelse, synes jeg, i Hellerup. Den tror jeg sent, jeg vil glemme. Så tænker jeg også meget på Skivekampen ude, som vi spillede ikke så lang tid efter, hvor vi er bagud 2-0 ved halvleg i pausetiden, og vender det til at vinde 3-2 helt til sidst. Det er også en af dem, jeg tænker lidt tilbage på her, nu når vi sidder og... Hej Fabio! Nu er der så 5 kampe tilbage i efteråret, i en lang vinterpause, og så 6 kampe i foråret. Hvordan tror du, at denne del af turneringen den bliver? Jeg vil tro, den bliver akkurat lige så lige, som de første 11 og den første halvdel af turneringen har været. Jeg synes, rækken i den grad er kendetegnet af, at der er rigtig mange dygtige hold, og at hvis ikke man leverer sin bedste på dagen, så kommer man i store vanskeligheder. Så min forventning er, at det bliver lige så lige, som det har været her i de første 11 kampe. Og så har vi taget en række spørgsmål med fra fansene. Er du klar på dem? Det første, det lyder: hvornår bliver der forlænget med Hussein? Det er et godt spørgsmål. Hvis vi lige kort skal lade på at falde på Hussein, så er ingen tvivl om, han har gjort det rigtig, rigtig godt, og det gjorde han også før sommerferien. Jeg synes, han har lagt på efter sommerferien sammen med holdet. Her om nogle uger har vi ligesom fastsat en dato for, hvornår vi gerne i staben har kigget på, hvad skal der ske med trup her i vinteren. Og det er da klart, at i forbindelse med det, så vil det være helt naturligt at tage en snak med Hussein om, hvordan fremtiden skal se ud. Og i forlængelse af det, så er der et spørgsmål, der lyder: hvad med en ægte nier? En ægte nier, ja. Altså, jo, det kunne da også være dejligt at tilføre det. Jeg synes nu, vi har nogle spillere i truppen allerede, som kan udføre det, og jeg ved ikke lige, hvad lige præcis definition er en ægte nier, men jeg synes med de spillere, der er lige nu, at vi gør det rigtig godt. Men som sagt, det er noget, vi her inden for de næste 14 dages tid vil dykke ind i, og se, hvad kunne der være af muligheder. Vi må også bare være bevidste om, at jeg synes, vi har en rigtig god trup. En rigtig god gruppe af spillere, som løser jobbet sindssygt godt lige nu. Så vi skal selvfølgelig være opmærksomme på, at hvis det er, vi skal tilføre noget, så er det noget, der skal rykke noget for den gruppe, der er der lige nu, og som præsterer, som den gør lige nu og har gjort, er rigtig, rigtig dygtig. Så er der et spørgsmål: hvordan forbliver I nummer 1 til sæsonen slutter?
Jeg tror meget på, at det vi gør lige nu, det skal vi fortsætte med. Jeg synes, vi har formået i den grad at holde fokus på, hvad der står lige foran os. Den næste træning, den næste modstander. Og hvis vi tager vare på hver øjeblik, som vi har sammen, og forbereder os bedst muligt hver dag, når vi møder ind, og leverer bedst muligt hver gang vi møder den næste modstander, så kommer vi langt ved det. Og så typisk, når man gør det og lykkes med det, så får man de resultater, som man ønsker i enden. Og det næste spørgsmål, det lyder, er du glad for Fremad Amager? Ja, det er. Jeg er meget glad for Fremad Amager, og jeg er meget glad for at være her. Jeg er rigtig glad for både spillertrup og stab, administration. Det er en del af, det er en fed del at være en del af. En fed gruppe. Jeg er rigtig glad for den opbakning og også taknemmelighed, jeg og vi føler fra fans, som er en stor del af os også samtidig. Og det er egentlig både når vi mødes tilfældigt i hverdagene, men også på vores hjemmebane og såvel som udebane. Så jeg er utrolig glad for at være her lige nu. Det er ingen tvivl om. Og næste spørgsmål. Hvordan er tilstanden i hele klubben, nu hvor det går godt på banen? Jamen jeg føler, det er en positiv og udviklende tilstand. Min følelse er, at vi bliver bedre for hver dag, der går. Sådan hele vejen rundt. Det kan være en masse ting, som i baglandet, som vi føler. Og det smitter af på, kan man sige, på den tilstand, der selvfølgelig også er på stadioner i hverdagen, som der bliver arbejdet med tingene. Så det er meget positivt, og det har egentlig været lige fra første dag, jeg trådte ind. Men næste sidste spørgsmål her. Hvor stor en effekt på holdet og omklædningsrummet har fansene? En rigtig stor effekt. Og nu nævnte jeg jo selv tidligere, at der var en kamp, jeg særligt huskede tilbage på. Altså den enhed, vi har muligheden for at skabe, ikke bare her inden for husets fire vægge, men sammen med fansene, den har en kæmpe betydning. Ikke bare når vi spiller kamp, men det giver os også muligheden for at minde os om og hinanden om i hverdagen, at det betyder mere end bare at slå en modstander. Når vi også har den følelse og sammenhæng med fansene. Og det gør det jo bare endnu mere meningsfuldt. Og så et sidste spørgsmål her. Jeg ved ikke, om det kommer fra en, du måske kender, men spørgsmålet lyder, hvem er bedst? Fremad Amager eller otterne? Hvem er bedst? Det er et stort spørgsmål. Og ingen tvivl om, at når jeg kigger tilbage, så har Benno jo betydet sindssygt meget for mig personligt i forhold til, at jeg har spillet siden jeg var 5-6 år. Og det meste af min aktive karriere og alle mine ungdomsår. Og langt hen ad vejen har været med til at gøre mig til det menneske, jeg er. Fremad Amager har siden slut marts betydet sindssygt meget for mig også. For mig som menneske. Det er svært at sætte op over for hinanden. Hvem der er bedst. Jeg vil sige, at begge klubber har været rigtig gode for mig. Og er gode for mig. Så det er et svært spørgsmål at svare på. Men det er dejligt at tænke tilbage på både en dejlig og positiv tid i Benno 8, lige så vel som det er, når jeg nu hedder sidder og reflekterer over min tid i Fremad Amager, at det samme følelse, jeg har med Fremad Amager, at det også betyder rigtig meget for mig her, hvor jeg er lige nu. Tak for det, Ivo. Det.